Mit navn er Lene Sørensen. Jeg er Sales Manager hos Alpha People. I dag vil jeg introducere Microsoft Fast Track. Som certificeret Fast Track partner er jeg glad for at dele, hvordan vi kan bringe din forretning fra en on-premise Dynamics AX løsning til en cloud-baseret Dynamics 365 løsning. Og hvorfor skal du vælge Microsoft Fast Track med Alpha People? Her er nogle fakta. Vores konsulenter har mange års erfaring i at sikre en problemfri migrering. Fast Track reducerer tiden, der bruges på migreringen. Det er budgetvenligt og minimerer nedtid, hvilket giver dig store besparelser på omkostningerne i IT-budgettet. Bedre sikkerhed med Microsoft Cloud Infrastruktur, som sikrer dig væsentligt forbedret databeskyttelse. Vælg den bedste løsning med Alpha People og Microsoft Fast Track. Kontakt os i dag.